Hvorfor tror du, Hanna er her? Hun har et traume fra jeres opvækst, og jeg vil gætte på, at du har det samme. Du skal ikke være her. Jeg havde altid forestillet mig, at Hannas lillebror også ville være fuld af lys. Du skulle have fortalt mig, hvem du er. Luk øjnene. Vi er alle sammen. Vi er alle sammen. Det der teater, det kan jeg ikke. Nogle gange så skal man træde ind i noget, man ikke kender. Stop. Der skabte du en kædereaktion. Det har konsekvenser i alt, hvad vi vælger at gøre. Jeg kan ikke stole på hukommelsen. Jeg er hos dig. Du er hos mig. Hvad husker du? Du må ikke dømme andre. Du skal gøre det bedste for andre. Du skal tilgive andre for deres synder. Du skal tilgive dig selv for dine synder. Du skal sige sandheden.